Er I ikke gået hen og blevet sådan lidt konservative kulturkapitalister efterhånden? Til hvem kender hvem? Jeg har fået besøg af det smukke fyrmarkerpar. I er jo to meget altid i 1000 kunstnere. Til mig, til mig, til mig. 1, 2, 3. Og så har vi sådan. Hvem kender hvem bedst efter et 30-årigt par løb? Ja, det er rigtigt, Peter. Ja, det er helt rigtigt. Ja, det er det. Vi hiver de gamle anekdoter og minder op af lommen. Vi er der 100% for hinanden. Der har vi jo prøvespillet. Garanteret godt til masser af overraskelser. På søndag kl. 21 på TV2 Charlie.